Apropos mafia. Har I så hørt, at de har bygget en Bilka over i Horsens, som er alt for stor? Ja, det tror jeg, de fleste har hørt. Men det er sjovt, du nævner Bilka. Lad os lige se en film. Nej, prøv at høre. Connie Hedegaard, hun skriver, hun under ingen omstændighed vil godkende vores store, dejlige Bilka. Nej, for helvede, men vi har jo bygget den. Den har kostet flere millioner kroner, og skal den bare rives ned? Satans også. Du skulle aldrig have bygget den for de halve tilladelser. Fuck, vi er på den altså. Hvad fanden gør vi? Hvad er det derude? Er det en bønnestage? Er det en vaskesøjle? Nej. Det er Pytman! Godt, du kom, Pytman. Den er helt gal. Jamen, hvad er problemet? Vi har bygget en kæmpe Bilka på nogle lidt uklare tilladelser. Og nu siger Connie Hedegaard, at den er ulovlig. Pyt ved det. Pyt? Ja, det er jo bare noget, hun siger, fordi hun lige er blevet minister. Og så skulle hun markere sig på de konservatives landsmøde. Selvfølgelig. Ja, og det er jo Venstre, der bestemmer alt i regeringen. Og de kunne aldrig finde på at genere erhvervslivet. Nej, Vester, den ved man, hvor man har. Lige her i lommen på os. Ja, og der kommer jo ikke nogen og lukker Bilka her og nu. I kan jo trække den her sag ud i mange år. Ja, vi kan jo sende den til ombudsmanden og køre den fra domstolene. Ja, I sylter den bare. Og til den tid, så er Connie jo ikke miljøminister mere. Så pyt med det. Du har ret, Pytman. Godt, du kom. Det var så lidt. Ja, godt du kom, men ellers var der gået galt på den ubehagelige måde. Ikke være så bekymret, vel? Nej, det er også rigtigt, det er også. Endnu en gang blev en gigantisk katastrofe afværget. Takket være Pytman, manden, der er ligeglad med alt. Det var godt, at Pytman han kom, var. Ja.